Er der lyd på? Det er der. Godmorgen alle sammen, og velkommen til morgens foredrag, som hedder Talent for skæbnemodtagelse. Og så umiddelbart kan jeg godt lyde som en lidt underlig titel. Talenter, det ved vi jo godt, hvad er. Det er noget, man er god til. Men skæbne, det kan der faktisk være rigtig mange forklaringer på. Hvis man går til nudansk ordbog, så er der to betydninger af ordet skæbne. Og det ene, det siger, at det er en højere magt, der tænkes at gribe ind i og styre menneskets liv. Altså en højere magt, som egentlig, hvad skal man sige, er sådan en religiøs indstilling. Og den anden betydning hedder en samlet mængde begivenheder, oplevelser og forandringer, som former tilværelsen for nogen, uden at man selv har indflydelse på det. Så det er den, hvad skal man sige, almindelige opfattelse af, hvad skæbne er for noget. Altså noget, som man overhovedet ikke har nogen indflydelse på, og måske er det en højere magt, der griber ind i vores tilværelse på en eller anden måde. Og det ligger jo selvfølgelig i os som kulturbaggrund. Det er det, vi har lært igennem vores udvikling, igennem mange liv måske. Vi har også haft en religiøs opfattelse i vores kultur, i hvert fald om, at skæbne kunne være en straf fra en vred Gud. At vi havde gjort et eller andet, som var forkert, uden at vi på nogen som helst måde vidste, hvad det var. Og igen var det med en indtryk af, at vi var uden indflydelse. Vi var måske nok syndere, men lige nøjagtigt, hvad vi havde syndet med, det fik vi faktisk ingen forklaring på. Vi kunne håbe på sakramenterne og håbe på, at vi kunne få syndstilladelse. Men det med skæbne, det vender Martinus op og ned på. Det gør han for øvrigt med mange ting. Men Martinus har jo et helt, helt andet begreb om skæbne og forklaring på, hvad skæbne er for noget. Det her symbol, det hedder evighedslegemet, og det fortæller om i virkeligheden loven for bevægelse. Alt, hvad vi sender ud, det kommer tilbage igen. Vi kan se, nu skal jeg lige se, om jeg kan få den her til at virke. Det kunne jeg ikke. Der skulle være en pil her, det er der ikke. Jeg holder den inde. Jeg tager pinden. Det, der altid kan bruges. Her har vi jeget, og her har vi skabeevnen udenfor. Martinus forklarer, at alt, hvad vi skaber, alt, hvad vi manifesterer, er en bevægelse, der går ud fra os og vender tilbage til os selv. Så Martinus forklarer skæbnebegrebet med noget, som vi selv er ophav til. Alt, hvad vi overhovedet oplever i vores tilværelse, og det er både godt og skidt, er noget, som vi selv på et tidspunkt har sendt afsted. Er noget, som vi selv på et tidspunkt har manifesteret, og da alt bevægelse går i kredsløb, kommer det tilbage til os selv. Så her får vi så en forklaring på, at uanset hvad vi oplever i tilværelsen, så er det noget, som udgår fra os selv. Vi kan se på det her også, at de her blå eller lilla cirkelbuer har forskellige størrelser. Der er korte kredsløb, og så er der meget lange kredsløb. Og det forklarer Martinus så med, at skæbne kan have både kort virkning og lang virkning. Så nogle skæbnebuer oplever vi hurtigt igen, efter vi har sendt manifestationen ud. Men der kan også være skæbnebuer, som har et meget, meget langt forløb, og måske først viser sig 1, 2, 3 eller 4 liv senere. Og der har vi jo selvfølgelig glemt alt om, hvad det var, vi sendte afsted. Men som princip, forklarer Martinus,
skæbne udgår fra os selv. Vi er jo på en udviklingsrejse. Vi er på rejse fra i den fysiske verden. Jeg holder mig til den fysiske verden her. Fra planteriget igennem dyreriget. I den slutningen af dyreriget, eller i den sidste del af dyreriget, hvor vi som jordiske mennesker befinder os. Det er markeret ved et jordkloden her. Og vi er på vej imod det rigtige menneskerige og på vej til at få en langt, langt højere bevidsthed end den, vi har i dag. Og den fysiske rejse, det handler om, at vi har evner, vi skal udvikle. Vi skal udvikle forskellige evner igennem de forskellige riger. Og hvis vi går til planteriget, der har vi jo selv været engang, den evne, vi skulle udvikle her, var anelsesevnen. Vi skulle lære at ane behag og ubehag. Planten, den kan ane behag, ubehag. Den har ikke nogen forståelse for, hvad det er. Den kan åbne og lukke sig. Det er sådan set plantens opgave. Og den har fået de her evner for, at de skal bruges. Sådan er det med alle evner. Man får dem for, at de skal bruges. Og plantens opgave var og er at udvikle sig hen imod at blive et selvstændigt væsen. Den er på mange områder beskyttet af instinktet. Den får sin næring fra solen, fra jorden. Meget af dens liv foregår instinktmæssigt. Men den udvikler en anelsesevne. Og hvis vi så går videre til det næste rige, som er dyreriget. Dyret har fået nogle større evner. Dyret kan sanse på en anden måde, end planten kan. Den kan se, det kan høre, og det kan bevæge sig. Det har fået den bevægelsesfrihed, som planten ikke har. Og det er det samme, der gælder her. Det er en livsbetingelse for dyret at bruge de evner, det har fået. Og dyrets opgave her på jorden eller andre steder, det er, det skal føde unger, det skal sørge for at beskytte afkom, og det skal skaffe sig føde. Og det skal den så bruge sin evner til. Det er dyrets opgave at beskytte sit afkom, avle og søge føde. Og det er en livsbetingelse for dyret at bruge de her evner. Hvis ikke det får brugt de her evner, så kan det ikke regne med at overleve. Der er andre ting i dets liv, der foregår, hvad skal man sige, instinktmæssigt. Det skal ikke tænke over, og hvordan et, for eksempel dyrebørn kan stort set gå med det samme, de bliver født. Det skal heller ikke tænke på trækvejret. Alt det foregår instinktivt, men det skal bruge sine evner til at skaffe føde, til at beskytte afkommet. Og det er opgaven for dyreriget. Hvis vi så går videre til sådan nogen som os, så forklarer Martinus, at det vi har fået er et hjerneorgan. Og det er faktisk en livsbetingelse for os, at vi bruger det hjerneorgan. Det skal udvikles, det skal trænes op, for det skal faktisk på et tidspunkt kunne bære vores kosmiske bevidsthed. Vi har samtidig jo noget af dyrets opgave også. For vi skal også føde børn. Vi skal også passe på vores afkom. Og vi skal også bjerge føde. Der har vi egentlig de samme betingelser, som dyret har. Vi skal så godt nok ikke selv ud og jagte føden, men vi skal gå på arbejde for at tjene penge til føden. Og vi kan sige, at vi er jo overgangsvæsener. Vi er overgangsvæsen fra dyr til det, der kommer næst efter, nemlig det rigtige menneske. Så vi har egentlig opgaver og evner fra, hvad skal man sige, begge lejre. Vi har dyrets evner, og vi er på vej til at udvikle nogle nye evner, som er vores begavelse. Og den begavelse, den skal vi jo, det er en betingelse for os for at overleve, at vi lærer at bruge vores begavelse. I første omgang, så tager vi vores begavelse i anvendelse på de dyriske principper. Fordi det er jo i virkeligheden det, vi kender så godt.
Og vi har fået fri vilje til at bruge vores begavelse, så vi kan bruge den stort set, som vi vil. Og i første omgang, så bliver den taget i dyrets tjeneste. Det vil sige, at vi er blevet endnu bedre til at beskytte os, end dyrene er. Vi bruger våben i stor stil. Vi kan sige, at vi er faktisk blevet rovdyr med en vis intelligens. Og vi bygger mure, og vi beskytter os på en måde, som er langt mere, end hvad dyrene har evne til. Men som sagt, så er det den, hvad skal man sige, første måde, vi prøver på at lære at bruge vores begavelse på. Det bliver på dyrets præmisser, eller på dyrets façon, fordi at det er det, vi kender. Det giver så skæbne, fortæller Martinus. Der kommer ordet skæbne ind, fordi alt, hvad vi sender ud, kommer tilbage igen. Og bruger vi vores begavelse forkert, så får vi nogle uheldige skæbnevirkninger ud af det. Og det er sådan set skæbnelovens merit, kan man sige. Den skal fortælle os, hvad der er godt og hvad der er skidt. Vi har jo faktisk ikke andre muligheder, fordi vi er nødt til at prøve os frem. Vi er nødt til at gå ud og finde ud af, hvad der er godt og hvad der er ondt. Det er det, vi skal bruge vores begavelse til at finde ud af. Og hvis vi lige tager det her symbol, jeg skal ikke gennemgå hele symbolet, men jeg skal lige bruge det til at vise, at vi er overgangsvæsener. Vi har dyreriget hernede under den der lille markerede linje. Vi har det rigtige menneskerige over den tykkere markerede lille linje. Og så har vi det jordmenneskelige tankeklima her i det mellemste stribe, kan man sige. Og jeg skal egentlig kun bevæge mig til nogle af de tankeklimaer, som ligger her. Fordi vi fortsætter jo egentlig det dræbende princip, som er det dyret var nødt til at bruge for at overleve. Det har vi så mangfoldigt gjort. Og vi kan se det dræbende princip, når den virker stadigvæk ikke. Det har vi her. Og vi kan se, at det kulminerer faktisk efter, vi har rejst os på to ben og forladt dyreriget. Og det viser jo i virkeligheden bare, hvordan vi tager den menneskelige begavelse i brug til at gøre vores dræbende princip endnu større. Og vi behøver jo ikke at se langt ud i verden for at se, hvordan krige raser rundt omkring, og hvordan man bruger mere og mere sofistikerede våben til at bekrige hinanden med. Det næste tankeklima her, det her var det dræbende princip, det er der, hvor vi udfører drab. Det næste tankeklima, det er de dræbende tankearter. Og her har vi jo også fået en begavelse, som vi så i starten bruger på det dyriske princip. Og det behøver vi jo heller ikke kigge langt for at se, hvordan at krig bliver brugt med ord også. Og specielt, synes jeg, der i vores tid kan det spredes meget, meget hurtigt. Og der forklarer Martinus, at vi kan dræbe med vores talegaver. Det er ikke drab, er ikke kun der, hvor vi slår nogen eller nogen ihjel. Vi kan faktisk også dræbe med vores tale og med vores tanker. Vi kan dræbe andre menneskers livslyst. Vi kan dræbe deres almindelige glæde ved at være til. Og så har vi jo andre områder, hvor vi stadigvæk dræber. Mange mennesker her på jordkloden har jo den opfattelse, at det er nødvendigt at dræbe dyr for at få noget at spise. Så det er et dræbende princip, manifesterer vi jo stadigvæk. Martinus forklarer, at der hvor vi er kommet til i vores udvikling, har vi faktisk ikke brug for kød for at overleve. Men det er jo en stor tradition og en stor tro på, at det er nødvendig næring stadigvæk.
Det hele er faktisk en nødvendighed, forklarer Martinus. Fordi det er en nødvendighed, at vi lærer, hvad der er godt og hvad der er skidt. Og det er også en nødvendighed, at vi lærer igennem kontraster. Det er også et princip. Så for at opnå Guds bevidsthed, så skal vi faktisk også kende djævlebevidstheden. Og det er netop det, Martinus han kalder det på det trin, hvor vi tager dyrets dræbende princip og den menneskelige begavelse, når de to går hånd i hånd, så kalder han det faktisk djævlebevidsthed. Fordi der er vi ude i et dræbende princip, som langt overgår, hvad et hver dyr nogensinde vil kunne finde på. Der er en anden ting, som jeg sådan har lagt mærke til. Martinus han taler kraftigt imod, og sådan kan, hvor jeg sådan synes, jeg kan mærke, at der ligger en vis energi i. Og det kalder han faktisk nutidens værste smittefarlige sygdom. Og det er bagtalelse og sladder. Som jo også hvad kan man sige, er blevet en stor industri. Vi kan købe op til flere blade og aviser, som lever af at bagtale og sladre. Vi kalder det faktisk nyheder. Og nogle gange så ligger der måske ikke engang, hvad skal man sige, en ond handling bag. Det gør der nogle gange, at der er nogen, der bliver hængt ud, og der er nogen, der tjener en masse penge på det. Nogle gange så er det måske ikke engang sådan specielt ondsindet, det man bringer til tors, men det sætter en i centrum. Der er vel ikke mange, der kan sige sig helt fri for at godt kunne tænke sig at være den første, der kom med en nyhed. Uden, fordi det, så har man i hvert fald det at komme med. Og Martinus advarer noget imod, altså netop, at det der med, hvad er det, man får sendt afsted? Uanset om det er, fordi man gerne vil have noget opmærksomhed og bringe sig selv i centrum, eller man rent faktisk sådan i uopmærksomhed svælger i nyheder, som gør andre mennesker fortræd. Det er et eller andet sted, hvor han maner til, at vi tænker os om. Og at vi bruger vores begavelse til, hvad er det egentlig, vi gør, når vi sender sladder og bagtalelse afsted. Så kan det være med til, at vi i den grad ødelægger livet for mange mennesker. Og de tanker, vi sender ud, de rammer jo os. Man kan måske ikke se dem, og man kan ikke høre dem, men de har alligevel en indflydelse for andre mennesker. Og så skal man jo heller ikke glemme det faktum, at alt, hvad man sender ud, kommer tilbage igen. Så der har vi nogle skæbneområder, som hvor vi lærer. Vi lærer jo af vores skæbne. Vi lærer af, hvad det er, vi oplever. Og det kan være svært sådan lige, og man kan måske godt forstå det med sin forstand, at det er nok rigtigt nok, når Martinus siger, at det, vi sender ud, kommer tilbage igen. Men mange gange, når vi sådan står i situationen, så kan det måske være svært lige at tage det ind. Hvad søren er det, jeg har lavet af fejlmanifestation her? Fordi Martinus forklarer, at det er nemlig ikke nok at vide det med forstanden. Vi skal forstå det sjæleligt også. Så det skal helt ind i sjælen, for at vi kan forstå, at alt, hvad vi oplever på vores vej, er både godt og skidt, det er faktisk noget, der kommer fra os selv. Og vi skal lære, at vores begavelse, den skal ikke være i dyrets tjeneste, den skal være i det menneskelige tjeneste, altså i det humane tjeneste. Det er faktisk derfor, at vi har fået vores begavelse, og det er den, der skal føre os videre til at opnå den kosmiske bevidsthed. Og Martinus nogle gange, så har han den jo sådan lidt sådan enten eller. Enten så har man en dårlig skæbne, eller så har man en god skæbne. Hvis man har en god skæbne, så har man tænkt rigtigt. Hvis man har en dårlig skæbne, så har man tænkt forkert. Og så kan man jo så selv se, hvad er det, jeg har
Hvad er det, jeg har gjort? Og det er jo så vores opgave at bruge vores evne til at tænke, til at lære os selv, jamen, hvor er det, jeg har haft en fejlmanifestation? Hvor er det, at livet viser mig, at her er der et eller andet, der skal laves om på? Og det kan, hvis jeg skal udlevere mig selv lidt, så kan jeg sige, at jeg har været sygemeldt på grund af stress. Og jeg mente jo nok, at jeg havde styr på, at der var et eller andet personligt arbejde, der skulle laves her. Det var jeg godt klar over. Så meget havde jeg dog sat mig ind i kosmologien. Men jeg kan ikke helt sige mig fri for, at jeg ikke også havde noget kritik på min arbejdsplads. Selvom jeg godt vidste, at det var jo noget, jeg selv havde skabt, så havde jeg alligevel et par gode idéer til, hvad der skulle laves om, for at tingene kunne blive bedre. Jeg oplever så 4 dage efter, at jeg bliver raskmeldt, så skvatter jeg over en brosten og brækker hoften. Og det er jo ikke nemt at begynde at skælde ud på en brosten. Den ligger jo bare der. Kunne måske have skældt ud på kommunestyret, eller hvad det nu hedder i Berlin, det var der faldt. Men der indså jeg, at der var ikke nogen vej udenom. Der tror jeg, der håber jeg, at det gik op for mig helt ind i min sjæl, at man kan ikke placere skylden for ens egen skæbne nogen som helst andre steder. Man kan selvfølgelig godt have analyser for, hvad det er, der sker rundt omkring, og de kan også være rigtige nok, men ens skæbne er ens egen. Hverken mere eller mindre. Og det er en vigtig ting at lære, og det tager lang tid at lære, fordi i virkeligheden er det jo nyt, fordi vi har altid været vant til, at vi slår fra os, og vi kæmper, og vi beskytter os selv, og alt det, der sker, er de andres skyld. Så den tænkning er jo blevet fuldstændig vanemæssigt inden i os, og det kan tage tid at få sådan en lavet om igen. Men vi er på vej imod en ny kultur. Og som jeg sagde lige før, begavelsen den er beregnet på det humane. Det er meningen, vi skal omformes. Vi skal omformes til at være til glæde og velsignelse for os selv og hinanden. Og det hjælper de her skæbnepåvirkninger så med. Vi har et emne i den her uge, der hedder naturen som læremester. Og naturen, fortæller Martinus, og det har I sikkert hørt flere gange her i løbet af ugen, den er perfekt i sit slutfacit. I sit slutfacit er naturen til glæde og velsignelse for alle. Uanset hvem vi er, uanset hvordan vi er, så er naturen til glæde for os alle sammen. Og fortæller Martinus også, når vi er kommet her til vores udvikling som jordmennesker, så fortæller han faktisk, at der er født et lille Kristusbarn i vores mentalitet. Og det lyder jo smukt. En lille kosmisk talentkerne, som er en talentkerne for sand menneskebevidsthed. Og fortæller Martinus, det er jo meningen, at vi skal nære og pleje og passe det lille barn. Det lille Kristusbarn, så det kan vokse sig stærkt inden i os, og ligesom være den side, vi vender til livet, uanset hvad der ellers sker. Og fortæller han også, at en ny kultur, det er ikke sådan en, man kan sidde og vente på, at den skal opstå måske næste gang eller næste gang igen, jeg kommer tilbage. Det er en, der starter i os selv. Den nye kultur skal vi selv bygge op. Og som sagt, så er det ens skæbne, eller de oplevelser, vi har i tilværelsen, som hjælper os med at bygge den her nye talentkerne op. Og så kan man jo så spørge sig selv, jamen, hvordan opøver man så et talent for skæbnemodtagelse? Det er jo faktisk titlen på det her foredrag. Hvordan opøver vi det?
Og det har Martinus da heldigvis også nogle bud på. Den her sætning, jeg kan ikke engang kalde det en sætning, jo det kan jeg, det var fra et foredrag, det jeg har ikke set det skrevet ned nogen steder, men Martinus han siger, hvad andre tænker om dig, det er deres sag. Hvad du tænker om andre, det er din sag. Og det er egentlig optakten til noget af det, som Martinus forklarer, den bedste måde, man kan lære at modtage sin skæbne på, det er ved at indse, at man ingen fjender har. Martinus har lavet sådan nogle leveregler, og den første i dem, det er udryd begrebet fjender fra din bevidsthed. Og det er jo en ny tænkning også. Men forklaringen er jo, at når alt udgår fra en selv, når vi selv har skabt vores skæbne, så er der jo ingen andre, der kan lave den. Så på den måde kan man sige, at vi har faktisk ingen fjender. Der kan komme nogen og være postbudet. Der kan komme nogen og tilbagelevere vores skæbne. Men de er kun budbringere. Det er faktisk ikke dem, der gør noget. Det er vi jo vant til at tænke på andre som dem, der gør os glade eller ulykkelige. Men det er en gammel tænkning, som vi skal have skiftet ud. For alt, hvad vi oplever, er i virkeligheden noget, vi selv har skabt. Og samtidig så er det noget, der skal vise os, hvor vi stadigvæk har ufærdige sider, vi skal arbejde med. Så fjender er uskyldige, forklarer Martinus. Eller faktisk så findes de slet ikke. Og en af de bedste måder, forklarer Martinus, man kan opøve talentet for skæbnemodtagelse, det er ved at øve sig i at elske sine fjender, altså dem, man ser som fjender. Øve sig i at elske og tænke kærligt på dem, som man ikke bryder sig om. Det er jo nemt nok at elske dem, man elsker. Det er jo nemt nok at elske dem, der gør en livet behageligt for en. Det er ikke nogen stor kunst. Men at elske dem, der gør livet ubehageligt for en, det er med til at træne et talent for skæbnemodtagelse op. Og en anden måde, fortæller Martinus, man kan, det er, at man kan tænke på, at vi står jo forskellige steder i udviklingen. Vi er forskellige steder på den vandring fra dyreriget imod det rigtige menneskeriget. Og vi står ikke alle sammen på samme udviklingstrin. Så en god træning er også, at man kan se på andre mennesker, som at de kan kun gøre det, de gør. De kan ikke være anderledes, end de er på det tidspunkt, hvor de er på deres udviklingstrin. Vi siger så tit, ah, kunne han da ikke have tænkt på, eller hvorfor i alverden gjorde hun ikke. Og det viser jo virkeligheden, at vi har ikke helt forstået det der med, jamen andre mennesker kan ikke gøre andet end det, de gør. De gør det bedste for nuværende, for hvor de er på deres udviklingstrin. Man kan ikke bruge nogle erfaringer, som man ikke har. Og vi er alle sammen på vej til at skabe os nogle erfaringer. Og vi kan ikke vide på nogen som helst tidspunkt, hvilke erfaringer andre har fået. Vi kan gå ud fra de erfaringer, vi selv har fået. Men hvilke erfaringer andre har, det ved vi i bedste fald ikke noget om. Så når vi møder mennesker, som vi synes, ah, kunne de ikke, eller jeg forstår virkelig ikke, at han kan finde på. Det er jo sådan nogle dagligdags talemåder, som vi bruger 100 gange i løbet af en dag, og de er forkerte alle sammen, fordi de kan faktisk ikke gøre andet end det, de gør. Og som sagt, vi kan holde os på egen banehalvdel og holde os til, at hvad jeg tænker om andre er min sag. Og så lade andre styre deres egen udvikling. Fordi vi er alle sammen på vej, og vi er alle sammen på vandring, og vi laver selvfølgelig fejl hen ad vejen, og vi mærker med vores,
med vores karma, med vores livssituation, med de oplevelser, vi får i tilværelsen, hvor vi har ramt rigtigt, hvor vi rammer forkert, og hvor det er. Og Martinus siger, jamen, så er det da dejligt, at guddommen kan give os et lille puff, så vi kan komme på det rette spor igen. Det føles jo sikkert ikke altid så dejligt, lige når puffet er der, og bestemt ikke, hvis det er et kæmpe spark, men det er alligevel i en kærlig hensigt. Der er jo andre måder, vi kan få skæbne ind på, og en anden del, det er omkring sygdom. Vi har jo ikke lært endnu at leve rigtigt, vi har ikke lært endnu at tænke rigtigt, og det kommer tilbage som skæbne i form af sygdom. Der hvor vi i den udviklingsperiode, vi lever i nu, er der ingen af os, der kan undgå sygdom. Men det er jo også en læremester. Og der fortæller Martinus, at det er vigtigt at bevare sin livsglæde og forblive optimistisk i den tid, hvor man måske gennemgår nogle svære lidelser. Fordi det er faktisk livslysten og livsglæden, der skal være med til at gøre os raske igen. Det er livslysten, det er livsglæden, det er modet, der opmagnetiserer vores blod, og som er med til at give os et bedre immunforsvar, og som er med til at gøre os raske igen. Og man kan jo i virkeligheden ødelægge sit helbred med mange bekymringer og frygt. Jeg hører selv til en af dem, der kan bekymre mig om mange ting, som aldrig sker. Eller den der, hvad nu hvis, så vores begavelse, den bruger vi nogle gange til at danne os en masse forestillinger om, hvad nu hvis det går galt, og hvad nu hvis. Og jeg kan godt selv være sådan lidt ængstelig af natur. Jeg har nogle gange sagt, at jeg kunne godt bruge et par dråber pipiblod. Det har jeg aldrig prøvet før, så det klarer jeg nok. Men det er en øvesag. Og jeg er blevet bilist igen. Det har jeg ikke været i 20 år, men har fået bil igen. Og det gav i den grad noget ængstelse, for kunne jeg nu finde ud af det? Og hvad nu hvis? Jeg skulle til Jylland, og jeg skulle sejle over med færgen her fra Odden. Og jeg kunne mærke, inden jeg skulle afsted om morgenen, at jeg var bange. Jeg var rigtig bange. Fordi hvad nu hvis? Og jeg kunne i virkeligheden mærke, at jeg var så bange, som mine hænder, de rystede. Og jeg tænkte godt nok, det er ikke godt for mikrokosmos, det her. Fordi hvad er det i virkeligheden, man får sendt ind i sin krop, når man sender en masse angst og frygt ned i hele mikrokosmos? Kan vide, hvordan atmosfæren er nede i mikrokosmos lige nu? Og jeg vidste i virkeligheden, jeg vidste godt, jo, jeg kunne være bange for, jamen, hvad nu hvis jeg gjorde noget forkert, og hvad nu hvis, at jeg ikke kunne, at jeg kom til at hænge på rampen, eller hvad nu hvis, altså hvad alle de bekymringer. Faktisk har jeg fortalt det her en gang før, og efter det foredrag, der stod der to dejlige kvinder og fortalte om, hvad de havde oplevet på færger. Så det er ikke kun mig. Men jeg sad jo så der, og jeg bad, om ikke jeg kunne få hjælp til det her, og finde ud af, jamen hvorfor var jeg egentlig så bange? Jeg kunne bare gøre, som de sagde, men jeg kunne ikke styre det. Og i første omgang, så fandt jeg sådan en lille pige inde i mig, der var bange for at få skæld ud. Og jeg tænkte, ved du hvad, min ven, du er 55 år for sent ude. Og lige efter, at jeg kom i tanke om det, så hørte jeg en lille dreng, som der sad skråt bag ved mig. Jeg havde lagt mærke til, om han sad med sin far. Han sad og spillede iPad, og jeg havde set ham. Han var cirka 3-4 år, og jeg lagt mærke til ham, fordi han havde de mest vidunderlige krøller. Og lige pludselig så hører jeg den her dreng sige til sin far: "Far, hvor er det dejligt at være ude og sejle sådan en dag som i dag. Det bliver en god dag." Ja, sådan kunne man jo også gå til livet, tænkte jeg. Og tak fik jeg sendt op, fordi her var jo nok et af de steder, hvor en bønhørelse, den kan komme ind sådan. Og det hjalp virkelig, og jeg tænkte, den skal jeg bruge.
hver gang der er et eller andet, jeg er gået her i morgen, nej, hvor bliver det dejligt, jeg skal ud og holde foredrag. Det bliver en god dag. Så jeg fik lige nævnt til bønden her, som jo også er noget, som man altid kan tage i anvendelse. Og nogle gange, så kommer det faktisk hjælp med det samme fra en lille klar stemme, som man hører. En anden ting, som Martinus fortæller om, det er tilgivelsen. Tilgivelsen, siger han i et foredrag, tilgivelse er grundvolden for den nye verdenskultur. Som dyr, der beskyttede vi os med magt. Og det gør vi til stadigvæk. Vi tror, at vi kan bygge hære for at beskytte os selv. Men Martinus forklarer, at den menneskelige beskyttelse, det er tilgivelsen. Og det bliver jo tit vendt på hovedet, når vi taler Martinus. Så tilgivelsen er den bedste beskyttelse, vi kan skabe for os selv. Men tilgivelse er også et talent, der skal bygges op. Det er en organisk tilstand. Det er ikke noget, man kan bestemme sig for, at man vil. Det er ikke en viljesakt på den måde. Det skal også bygges op som talent. Og vi ved jo med alle talenter, der er kun én måde, og det er at øve sig. Og de fleste tror jeg også vil gerne kunne tilgive, hvis de kan se en mening med det. Hvis der er fornuft i det. Og det forklarer Martinus, så det er der. Det får vi igennem de kosmiske analyser. Det er fornuftigt at tilgive både os selv og andre. Fordi, som vi jo tidligere har nævnt her, så er der ikke nogen, der kan gøre os fortræd. De kan komme med vores egen skæbne, men de kan faktisk ikke gøre os fortræd. Set sådan i det evige perspektiv. I det timelige perspektiv kan man jo godt opleve, at det gør ondt. Eller man kan opleve, at man er kommet til at gøre andre ondt. Og det her, Martinus taler om tilgivelsen. Og tilgivelsen hænger jo også sammen med det, som jeg sagde tidligere, at mennesker, at man ikke kan gøre for, at man er, hvor man er. Martinus forklarer det tit sådan helt jordnært. Det er, man kan jo ikke gøre for, om man har brune eller blå øjne. Og det er egentlig det samme med de handlinger, vi laver. Vi kunne ikke gøre det bedre, vi kunne ikke gøre anderledes. Og derfor er det en rigtig, rigtig fornuftig ting og en god ting at lære at blive dygtig til at tilgive. Og igen er det en udrenselsesproces med de lidelser, man får. Man udrenser sig, og til sidst kan man ikke nænde. Det er egentlig den måde, Martinus beskriver det på, når man opøver en større næstekærlighedsevne, en større humanitet, at så nænder man ikke at gøre fortræd. Vi står på et tidspunkt i vores udvikling, forklarer Martinus, at nu har vi fået en vis portion karma. Vi er måske over de værste mørke karmabuer, og vi har fået noget forståelse. Vi har fået et teoretisk grundlag, vi kan arbejde med. Så nu er vi faktisk i en position, fortæller Martinus, hvor vi kan hjælpe guddommen eller naturen med at udvikle os selv. Og det kan vi med de her redskaber, som Martinus giver omkring det at udslette begrebet fjender, forstå vores egen skæbne, forstå, at vi er ophav til vores skæbne, og så tilgive vores næste for det ubehag, de har påført os. Og han kalder det faktisk en kosmisk opdragelse. Det er derfor af største vigtighed, at mennesket bliver undergivet i en kosmisk opdragelse, hvor det lærer sig selv at kende og lærer at forstå sammenhængen mellem tænkemåde og livsoplevelse. Og her er jo noget, hvor vi i hvert fald selv kan tage fat.
Og Martinus, han råder os til at tænke over vores daglige liv. Tænke på de handlinger, vi laver. De tanker, vi har også. Og se på, er der noget i min bevidsthed, som jeg har forsømt. Og hvis vi møder noget ubehageligt, hvis vi får en sygdom, hvis vi har en skæbne, en ubehagelig skæbne, så fortæller det os faktisk, at så er der noget, vi har forsømt. Så er der noget, vi skal have kigget på i os selv, og så er der, som han nogle gange kalder det, der skal fjernes nogle uheldige tendenser. Og dem kan vi opdage ved at kigge på, hvad er det, hvordan handler jeg, hvordan tænker jeg, hvad er det jeg gør i min dagligdag. Og nogle gange så gør vi jo ting fuldstændig instinktivt. Vi har jo mange indgroede vaner, og det er faktisk først der, hvor vi møder nogle ubehageligheder, at vi egentlig kan med den viden, vi har nu, kan sige, okay, så er der et eller andet. Så er der noget, som jeg skal have kigget på i min væremåde. Og så har man jo i virkeligheden, kan man også sige, skæbnen i sin egen hånd. Så er det jo ikke noget, som man, han er sagt, kun kan dukke sig for, af skræk for, at det kommer udefra. For nu får vi større og større forståelse for, nej, det kommer faktisk indenfra. Og når det kommer indenfra, så har vi jo også selv, han har sagt, fat i rorpinden, så kan vi selv øve os i at styre vores skæbne. Vi kan selvfølgelig stadigvæk ikke bruge erfaringer, som vi ikke har, men de kommer jo så hen ad vejen. Og det er jo egentlig grunden til, at Martinus han finder på at holde et foredrag, der hedder Talent for skæbnemodtagelse. Fordi det er jo, at jo dygtigere vi bliver til, og modtage vores skæbne, jo bedre har vi jo også styr på vores udvikling, og jo hurtigere lærer vi af vores erfaringer. Og så har vi virkelig sagen i vores egne hænder, og kan hjælpe med, kan hjælpe forsynet, kan hjælpe guddom med at arbejde med på vores udvikling, som jo er at gå imod det rigtige menneskerige og få en større og større bevidsthed for det sidst at åbne os op for den kosmiske bevidsthed. Og så kommer det til at se sådan ud. Men det er jo også en super tanker, der skal vendes. Fordi vi er jo så vant til at tænke på dyrets præmisser. Vi er jo så vant til, at skæbne er noget, der kommer udefra, og det skal bekæmpes. Og vi er jo så vant til at beskytte os med vold og magt. Og det er jo svært at vende den skude, fordi at den anden, den er simpelthen bare kørt på automatpiloten. Og det tager tid, og det tager kræfter, og også en masse opmærksomhed. Og det er jo egentlig det, Martinus han sådan, anbefaler os, at vi begynder at bruge vores opmærksomhed, og vi begynder at bruge vores efterhånden jo fremragende intelligens til at se på, jamen, hvordan får vi så vendt den der supertanker, så vi kan sætte skuden imod det, væk fra dyreriget og mod det rigtige menneskerige. Og at vi lærer at se, at modstand og lidelse, det ikke er noget, der rammer tilfældigt, og heller ikke er noget, der er en straf fra en vred Gud, men at det faktisk er vores pensum her i livet, at det er det, vi skal bruge for at få en kosmisk uddannelse, og at det pensum altid er til fuldstændig tilrettelagt til ens egen personlige undervisning. Og at vi altid kan bruge det, og at det altid er kærligt ment, at det faktisk altid er et kærlighedspensum, vi får, som er med til at styrke os og guide os i den udviklingsrejse, som vi er på.
Og Martinus, han bruger jo tit naturen som billede på, hvordan det hele skal blive. Og han siger, at vi skal lære at stråle som en sol. Og han siger faktisk også et sted, at hvis vi virkelig evner at stråle som en sol, så kan det smelte selv den værste bandit, skriver han. Og det er jo en anden måde at beskytte sig på. Altså det er jo det, han mener med den menneskelige beskyttelse. At jo mere vi evner at udstråle kærlighed, jo mere vi evner at udstråle humanitet i forhold til andre mennesker, så smelter de faktisk, fortæller Martinus. Fordi så har vi jo ikke, vreden imod os. Så har vi jo ikke, så har vi jo sendt en skæbnebue afsted, som hedder lys og som hedder kærlighed. Og så er det jo også den, der kommer tilbage igen. Så det er derfor, at Martinus siger, at kan man stråle som en sol, kan man smelte selv den værste bandit. For så går en eventuel mørk karma jo udenom os. Så kommer den ikke ind i vores aura, som Martinus siger. For så står det, så er det en kærlighedsaura, der er omkring os. Og hvis jeg så skal vende tilbage til den lille dreng på færgen, og så bruge hans ord som visdomsord, så kan man jo sige, at uanset hvad der sker, uanset hvad det er, om man skal ud og sejle, eller man skal modtage en mørk skæbne, så er det jo alt sammen, kan man sige, alt sammen er det jo dejligt, at det sker lige i dag. Fordi så var det jo i dag, man fik den oplevelse, at man var på vej til at blive et bedre menneske. Og på den måde kan man jo altid sige, det bliver en god dag. Tak for nu.